Hvis du ikke vil vide, hvor voldsomt nogle børn og unge skriver til hinanden på de sociale medier, så stop filmen nu. Vi bad en række gæster læse ægte beskeder fra sms og sociale medier op. De har ikke set beskederne før. Okay. Det var det ikke så godt. Hvad står der? Der står, bro, jeg smadrer dig fucking... Jeg smadrer din fucking skallelag til kære. Siger det bare. At du ligner et spøgelse, dit tynde skelet, flad barm, flad røv. Du er det klammeste klamme. Du tror, du er lækker. Du er så nederen ugly. Du er led, dum og en smatter. Jeg håber, du holder op med at leve. Danmark er bedre uden dig og din klamme familie og din store, fede, klistrede røv. Du taler shit om alle, men nu taler vi shit om dig. Shit i din mund. Du vil dø alene i verden, og vi skider på dit gravkiste. Griner, skider og tramper på dine knogler. Du skal aldrig sige noget til mig mere eller kigge på mig. For mig og mange flere er du død og borte, din hore. Hvad tror du selv? Du er så fed og dum. Tror du, jeg gider knalde dig? Knald dig selv, din luder. Eller knald din mor. Spring ud foran et tog. Vi gider dig ikke mere. Du er dum, og dit ansigt ligner en røv. Du er en fucking fed autist. Dø. Vil du læse sms'en op? Det tror jeg faktisk ikke, jeg vil. Kan du fortælle, hvorfor? Den er meget voldsom. Pas på. Kig dig heller over skulderen. Du er på vores dødsliste. Vi kommer uden, du aner det. Når du er i bad... Når du er på vej hjem. Når du sover. Når du er til idræt. Vi fucker dig af. Jeg tænker, at jeg slet ikke kan forstå, hvordan børn kan være så onde ved hinanden. Svans, Victor. Din pik er uudviklet, og du lugter af pis. Altså, det er virkelig hårdt at læse. Du vil dø alene i verden. Det er nok det, der vil gøre allermest ondt for at vide. Jeg tror, jeg tænker, at den er skrevet af flere. Og det giver også en rigtig ubehagelig fornemmelse af at være den, der modtager den alene. Nu sidder jeg her alene på min stol, men jeg forestiller mig den pige eller dreng, der har fået den her, og siddet måske alene på værelset. Og fået en sms, hvor man kan se, den er nok skrevet af flere, fordi den består af så mange dele, der er så mange... Den er næsten raffineret i dens ondskab. Hvis man gentagende gange læser den her slags beskeder, sendt personligt til dig, så mister du troen på, at dem derude, dem alle sammen, egentlig ved dig det godt. Hvis den var sendt til mig, så ville jeg blive virkelig udskrækket. Hvis du vil modvirke mobning, så gå ind på vores hjemmeside. Der kan du finde inspiration, råd og undervisningsmaterialer til elever, lærere, pædagoger og forældre.